Kære publikum, rigtig hjertelig velkommen til den første koncert med Jasmine Big Band og Odense Jazz Orchestra. Vejret var fantastisk i dag. Jasmin kunne dufte hotellets nyslåede græsplæne. Så kan hunden spørge. Hvis du var Jasmins far, så havde du spurgt Kates mor, om hun ville hente Jasmin, sagt undskyld og stukket hende 200 kroner, givet Jasmin lov til at tage hjem, eller sagt, du bliver her. Der mindede hende om at hygge med vennerne i parken derhjemme. Kom nu og mærk, hvordan det smiler.